jeg bliver voksen, så er det mig, der bestemmer. Hvem siger det? Det siger jeg. Det siger ja. Det siger jeg ja. Det siger I. Nej, det siger vi da ikke. Ej, mor, nu. Hvad bestemmer man, når man er voksen? Så bestemmer man bare. Mor, Hmm? jeg bliver voksen, så er det mig, der bestemmer, og jeg er stor. Men hvad bestemmer du? Hvad er det, man bestemmer, når man er voksen, som man ikke må bestemme, når man er barn? Når man er et barn, så skal de voksne, så skal børnene høre efter, hvad de voksne siger. Det er rigtigt. Og mor, når man er voksne, så skal man høre efter, hvad de voksne siger. Haha. Ja, det er rigtigt. Snue. Har mor sagt noget til dig i dag, som du skulle gøre? Hvad har jeg sagt til dig, du skulle gøre? Jeg skulle... Hvad var det, du skulle huske at gøre? Husk at gå på toilettet. Har du husket det? Ja, Hele dagen? det var det første spørgsmål. Og så... Har du husket at gå på toilettet hele dagen? Ja. Eller har du glemt det nogle gange? Jeg glemte det nogle gange. Ja. Hvad skete der nede i børnehaven i dag? Det Glemte du at gå på toilettet dernede? gjorde jeg. Okay. Hvad skete der så? Det ved I. Så var det rigtig god. Var du rigtig god? Det, Det tror jeg ikke, din Heidi synes. Hvad skete der? Nede i børnehaven i dag? det ved jeg ikke. Hvad skete der ude på legepladsen? Hvorfor måtte Heidi smide dine underbukser ud? Det er fordi, det gjorde hun, fordi jeg havde skidt. Havde du skidt i dem? Ja. Men kun i underbukserne? Kun i underbukserne? Nej, Nej. jeg har også lavet det i buksebenet. Ej, hvor ulækkert. Hvad så herhjemme? Husker du at gå på toilettet herhjemme? Ja, nej. Nej. Jeg har lavet tis. Hvorhenne? Inde på mit værelse. Det var ikke så godt, var? Nej, Hvad skete der så? så til sidst kunne jeg... Så røg du i bad, ikke også? Ja, det var det første spørgsmål. Men ellers så har du husket at gå på toilettet alle gangene i dag, ikke også? Ikke? Ja. Ja, det er godt, skat. Du skal nok blive stor. Det Ikke?